1. Ja, hej, vi er gruppe 2, bestående af Mads, Mark, Martin og Mathias. Vi vil fortælle om Flexicurity-modellen. Kan du se? Ja, og den her model, Flexicurity-modellen, den starter vi med at tage udgangspunkt i det fleksible arbejdsmarked, som gør, at arbejdsgiverne både kan ansætte og fyre deres medarbejdere, som de har lyst, hvis deres arbejdsindsats ikke er god nok. Og så vil de falde ud i det her sociale netværk, hvor de så vil kunne nemt komme tilbage på arbejdsmarkedet i et nyt job, eller hvis de nu ikke har mulighed for det, kan en aktiv arbejdsmarkedspolitik for eksempel være at give dem uddannelser eller andre former for hjælpemidler og få dem tilbage på arbejdsmarkedet igen. Og Flexicurity-modellen lige nu er ret presset på grund af, at der er en krise, så derfor er der nogle politikere, og det er man i gang med lige nu, hvor man skærer i kontanthjælpen og dagpenge og alle de her ting, og det kan man se ned i socialt sikkerhedsnet, og hvor man så prøver at presse folk, der er faldet ud af arbejdsmarkedet, tilbage ind i arbejdsmarkedet, ved at de ikke har det store sikkerhedsnet. Og det kan være en god idé at skære i de sociale ydelser på grund af, at vi har en lavkonjunktur i Danmark lige nu, og hvis vi gerne vil bevare vores sociale system, kan det være en god idé at skære ned, fordi det koster mange penge for den danske stat. Bayern Bet.